Hos BS Dæk og Skilte tilbyder vi temaaktiviteter og konceptløsninger inden for midlertidige butikker og markedsboder. Og med digital storformat print på alle medier. Udover at dekorere storcentre, laver vi også skilte, bannerreklamer, bildekorationer, fuldfolie af biler, flag, stilladsbanner og alle former for banner. Ja, alt inden for den digitale verden. Vi er hurtige, præcise og leverer altid en færdig vare af den højeste kvalitet. Ønsker du mere information om os eller om de ydelser, vi tilbyder, så ring på telefonnummer 20 26 56 87 eller besøg vores hjemmeside på www.bsdeko.dk. Skal dit firma dekoreres? Slip fantasien løs sammen med os. We can do it.